Så sådan, lige nu den her. Ja, Hvem fanden er du? hvad mener du? Det er sgu ikke Jonathan. Du er ikke Jonathan. Det er da ikke Jonathan, folkens. Hvor blev han af? Nej. Okay. Det er mærkeligt. Nej, folkens. Vil du selv fortælle det? Ja, jeg har fået nyt skin. Yes. Nu har han så fået et nyt skin, og jeg savner allerede hans gamle. Au. Nej, mit skin er ikke blevet changed endnu. Jeg har planer om det, men jeg gør det ikke endnu. Som sagt vil jeg have revet det her lille det her hus ned, men det gjorde jeg ikke. Så faktisk tænker jeg, at vi... Jeg lader lige creeperen rive det ned, ikke? Du må du faktisk gerne. Det er faktisk en god idé, Jonathan. Ej, okay, så ramte den lige præcis ikke. Hvis du selvfølgelig ikke jeg- dør selv. Det gjorde jeg næsten. Må jeg lige få fakkelen? Jeg fik ikke faklen. Jo, du gjorde. Nej. Jo, du gjorde. Mig og Jonathan har dog mange... Skal vi allerede fortælle, hvad vi skal lave snart? Fordi vi går i 6. snart. Skal vi så fortælle, hvad vi har tænkt os også at starte en serie med? Om noget langt Nej. tid? Nej. Jeg ved ikke. Vi kan først fortælle det, når vi går i 6. Skal vi ikke bo her på den her ø egentlig? Jonathan, det bliver så lovligt. Så skal jeg lave en farm, og så skal vi lave en træfarm. Og så skal vi i hvert fald have mere dødt. Der ligger noget dirt i kisten. Hvor fanden lægger jeg så meget? Mine trunks. Jeg kan høre et skelet. Ikke ret godt, men jeg kan. Og selvfølgelig har jeg ikke nogen pickaxe nu. Lægger jeg lige lidt nu. Så for helvede ned med den der lort. Ja, dernede. Okay, det var straks bedre. Fuck, der ligger meget dødt derinde. Ja, folkens, vi har et problem, eller jeg har faktisk et problem. Hvorfor har du det? Michael T. Michael T siger, er ved at løbe ud, men nu tænker I sikkert, at de kender det her... Hvem har skrevet to til? Jeg tror det er Mathias her, er det ikke? Nej, det er Lukas Skov Svendsen for vores, ham der gik på vores skole. Oh my god, fucking lort, det er Minecraft, mand! Hvorfor? Nu svarer den ikke. Du ved, når den ikke svarer, så det er et tegn på, at min computer genstarter. Fuck. Folkens, jeg tror lige, at jeg får fikset det her. Så er vi tilbage, folkens. Oh my god, kunne det mindste ikke have sagt, det regnede? Jeg ved ikke, det regner. Luca, hans computer genstarter. Nej, crasher. Crasher Minecraft. Der skal noget. Nej. Oh my god. Gider ikke op i det regn, jeg lækker af det. Jeg skal også snart finde ud af, hvordan man bruger fraps. Jeg gider nemlig ikke bruge Camtasia mere. Så det er virkelig lang tid at produce dem. Men, hvad hedder det? Lukas, vi må ikke snyde. Oh my god, Jonas! Skal vi slås om det? Hvis du synes... Nej, det ved jeg ikke. Det Er du sikker? Ved du? Jeg hader creepers, Jonathan. Lad nu være, Jonathan. Det kommer til at lagge det der, og så lægger videoen. Det
Det Og er hvad derfor, så? jeg siger, at Kintesi er ikke særlig godt. Okay, 2 sekunder, så jeg vil lige nå til at tjekke noget. 2 sekunder. Det er hurtigt. Se den. Så tilbage sådan. Undskyld, jeg var lige inde og kigge på noget, om jeg lagde åbnet min video med, hvordan man use fraps. Fordi jeg vil gerne ændre det til næste episode, og undskyld. Jeg håber i hvert fald, der er nogen. Jeg så, at på episode 1, så jeg, at der havde været 7 views, og det var faktisk den grund til, at vi lavede episode 2. Det var sådan noget. Nej. Du er simpelthen bare ude af kontrol i dag. Er du sur eller sådan noget? Nej. Sort? Nej, hvorfor vil man? Jeg ved ikke, hvorfor man siger det også. Jonathan, seriøst? Nej, det regner. Jeg går ned i minen igen. Jonathan, er det der dit alvor? Sort! Nej. Hvordan skal du sort? Jan. Nej. Kom lige, jeg vil gerne gøre noget. Jeg skal lige sige for mig, Jonathan har også en helt single player vores helt egen anden server, så vi spiller på helt ud af det, ikke? Hvorfor er der 2 døre? Jeg gad ikke gå rundt om. Så skal vi bare farver. Nej. Hvad hedder det? Jeg tror, vi skal rive det her lille shed ned. Og der er også en resource page, jeg gerne vil vise jer. Nej. Eller jo. Eller hvad? Den jeg lavede selv. Altså, det er en, jeg selv har lavet. Jeg har genskabt på en anden måde. Det er så sandt. Men hvad hedder det? Det er lige meget. Det er ikke ved. Jeg er måske til den. Jeg kan ikke love noget. Jeg vil bare gerne lige vise jer. Skriv i kommentaren, hvis I faktisk gerne vil have, at jeg spiller med den. Men nu tror jeg, at jeg spiller med Traditional Beauty. Det gør bare lige Minecraft lidt mere epic. Jonathan. Nej. Hvorfor er det, du siger alt det der? Sort. Jeg tror, Hvad? Jonathan er lidt måden i dag. Hvad siger du? Har du stadig det der TNT? Hvorfor? Spring lige huset i luften, hvis jeg lige tager alle tingene. Yes, springer du huset i luften? Men vi skal lige have faklerne. Fuck, er bare dit pressure. Hvor mange har du? Yes. Har du kun én? Ja. Men det er vel... Det er... Må jeg? Jeg vil have leveren. Det var ikke nok. Det er fint. Det er fint. Ingen lavede den faktisk ikke et særlig stort hul i... Nej, men vi fik... Jeg synes bare, det var en nemmere måde at rive lortet ned på. Hvad synes du? Det er også en sjovere måde. Ja, det var det, jeg gjorde det. Okay, det der lader vi bare være. Det gider jeg ikke. Må jeg få alt dit dark oak planks? Ja. Forresten, meget nogensinde små, det er at finde en mushroom. Ja, jeg vil rigtig gerne bo på en Ligesom mushroom. Robin og Samarita. Nej, de bor sgu da ikke på en rob. På en... De leder efter en. Nå, ja. Jeg står i læ, Jonathan. Jeg står i læ. Nej. Det er det, jeg ved, du vil gøre. Har du mere oak wood? Der ligger dark oak der. Der er nogle oak, sikkert. Ja, hvorfor? Fordi vi skal plante vores saplings bare ikke sådan lidt tæt på det der. Var der en, der gik under et spejl? Det er virkelig varmt. Skal vi ikke tage væk fra den her ø? Men vil du ikke bo her? Nej. Jeg går og fjerner alle dine saplings.
Vi skulle ned, Jonathan, vi skulle jo ned i den der sige-ting. Ja, men vi bor bare lige derovre i ørkenen. Det er nok ikke en ørken. Altså, plet. Ja, vi bor derovre. Jeg har lavet 2 både. Det er jeg også. Woohoo! What the heck? Har du lige set? Oh my. Hvad er der? Nej, ikke noget. Mærkeligt. Okay, vi skal ikke lige bo på de der øer. Vent lige, Lukas. Hvis vi til gengæld redde huset ud, når man siger, vi skal i hvert fald... Har du alle mine saplings? Nej, ikke alle. Jeg har 23. Og skørt med min grænse for den der på. Og nu går han sikkert ind på serveren. Ja, sikkert. Jeg har flere servers, bare så I ved det. Måske skulle jeg gøre sådan, så har Machi ikke havde alle de andre muligheder. Det er lige meget, ikke? Jo. Og Machi laver også den der mærkelige bug med, at du altid, nogle gange, hvis du slukker din computer forkert, så siger den, kunne det ikke tilsluttes til service. Så skal du gå ind i fjerne programmer, og så skal du gå ind i kontrolpanelen, tilføje eller slette program, jeg kan ikke huske det. Funktioner af programmer, mener jeg, og så skal du slette fjerne program, og så skal du finde login her Machi, og så skal du slette den, og så skal du installere det igen. Det er helt vildt sindssygt. Jonathan, vi har fundet lyset! Land. Jeg har fundet land. Og ja, hvorfor ikke? Jonathan, vi skal spille lave en hangar. Ja. Nu dræber jeg din på. Nej, Lukas. Jeg har 2. Jeg har stadig Giv mig den. Nej. Men Jonathan, vi skal lave en hangar på et tidspunkt. Ja, det kan. Der er faktisk... Okay. Det er perfekt. Det står den under sand. Ikke dræb den. Har vi noget iron? 19 stykker. Kan du smelte 2? Kan du smelte det let? Fordi så kan vi bruge en saks, og så kan vi klippe den. Så kan vi få en farm igen. Ligesom den anden, hvor vi havde grise og kofarm. Fordi der får vi jo også noget, vi får også noget for nu. Der er en mine hernede. Hvor går den ned? Fuck, det er en stor mine, det her. Jeg så det godt. Jeg ved ikke, om jeg har brightness på bright. Som jeg altid har, det har jeg. Fordi at hvis du tager den på muty, så er der seriøst ikke noget sjovt. Vel, Jonathan? Nej, så kan man heller ikke se noget, altså dem der sidder og ser. Jeg kan lige demonstrere det, fordi med en fakkel kan jeg demonstrere det med, faktisk. Sådan der meget lyser den i brightness. Og så prøv at se, hvor meget den lyser uden brightness. Det er helt sindssygt. Det hedder, hvor lidt den lyser uden. Ja, fuck det, mand. Og det er det, der gør brightness godt. Så folkens, hvis I er nede med en, så må I rigtig gerne tage brightness på. Det er et tip, jeg giver. Eller det er et tip, vi giver. Ikke også? Jo. Har du lavet en saks? Jeg er i gang med at klippe for. Jeg tror vi skal lave noget mere til, når vi næste gang. Mig og fik, jeg kan huske, jeg fik Minecraft i 1,5,2 mener jeg fik Minecraft, og han fik det i... Hvad fik du Minecraft i? Jeg tror, jeg fik det i 1, jeg kan ikke huske om, der er vel ikke 1,1, skulle jeg til at sige. 1,5,3. No.
Nej, okay. Jeg tjekker lige. Nej, du skal bare lade være. Det er hurtigt. Nej. Det er bare lige at klikke her. Nej, der var 1,5,1 og 1,5,2, og så kom 1,6,1. Jeg kommer ned til dig. Jo, jeg gør. Fordi jeg er sej. Det var ikke sjovt. Nej. Har du mere iron? Ja. Vi skal nemlig have noget, nogle iron til musik. Åh, var det dig, der lyste op? Ja. Nej. Men så, hvordan fandt du mig? Jeg så, hvor der var lyst op. Goddammit, man skal aldrig se fejl, når du spiller med en. Det er bare mega douchebag at sige sådan noget. Hej, æderkop. Hej, du var ikke en Jonathan. Det var en lille... Det Jeg er heller ikke... en lille uskyldig skabning. Bare rolig, ja. Du siger ham. Fuck, der er guld, Jonathan. Og vi har... Jonathan, jeg har lige gennemset den her grotte, og der er masser af iron og guld. Nu stopper jeg til gengæld her. Der er også en masse iron lige herovre. Der er vand herovre. Det gider jeg ikke. Oh my god, jeg skal pisse. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal ikke pisse. Jeg skal på toilettet, hedder det. Savs. Må YouTube... nej, YouTubers må ikke lægge andres videoer op. Fordi... Eller, det må jeg jo faktisk gerne. Jeg må gerne lægge den op, der hedder Jonathan er god til at starte. For det var faktisk mig selv, der har optaget den. Nej, det skal der jo ikke. Nej, jeg sagde det bare, Jonathan. For det er jo mig selv, der har optaget den. Det er du sgu enig med mig i. Nej. Nå. I kan nok også godt huske, at på Luke Valg Jord var der også den der Luke Jord Valg Jorden verdens mærkeligste navn, jeg fandt på. Eller, ej, yes. Hvad hedder det? Det var bare en hurtig indflydelse. Den kanal var jo faktisk oprindeligt den kanal, jeg spiller på. Men mig og Jonathan, vi har jo lavet lynudvinding nu. Okay, der er lige en, der ringer til mig, faktisk. Og det gør Axel simpelthen også. Skal vi til ham? Nej. Så skriver du bare til ham, vi er op til. Okay, jeg skriver lige om lidt. Jeg skal bare lige have lyst op, sådan, så der... Okay, jeg kan høre en zombie. Okay, Jonathan, der er guld lige her, hvor jeg er. Hej. Kan ikke skrive. Episode 1 lagde nok mærke til, at videoen sluttede med, at der var nogen, der ringede til mig. Det var faktisk ikke det var en fejl. Det var en fejl, at jeg afsluttede videoen. Det må jeg lige undskylde for. Det var ikke en del af det, jeg har gjort. Jonathan, der er mega meget. Den er mega stor, mand. Og jeg skal også snart spise aftensmad, så det passer meget, meget dårligt. Hvorfor gik du... Der er vand her, men hvorfor gik du bare forbi det? Jeg gider ikke vand. Det kan være, der er epic ting. Du kan bare light op en torch, så det forsvinder. Ja, men jeg gider ikke svømme i vandet. Det gør jeg da. Okay, der er epic sted her. Jonathan, vi skal have mushrooms. Hvorfor? Kan du ikke huske, de der mushrooms kan man gøre store? Jo, men hvad skal vi bruge det så? Jeg skal lige disconnect. Jeg pauser lige, mens jeg lige går på væg. Så tilbage på en hej spider. Det var til. Vil det hjælpe, hvis jeg sagde, at jeg havde fundet lava? Eller kan jeg ikke... Hvorfor kan du skubbe mig, og jeg ikke kan skubbe dig, dumme zombie villager? Nej, lad være.
Øj, det er godt, du står der faktisk. Okay, det er ikke så godt, det der. Lol, der er fakler lige her. Det er nok mig. Jeg går i ring. Hvor er den her vej? Ja, dude. Kom lige herover. Kom herover. Nej, dude. Kom herover, dude. Duden, kom herover. Hvad fanden snakker du med? Men som villager. What the fuck? Se, det er Jonathan. Det er ikke en joker. Nope. Okay, vi griner, det er også bare åndssvagt. Skal jeg nakke ham? Hvad? Men lille Jonathan. Hvor meget guld har du? Intet. Jeg har ikke en iron pickaxe. Hvor var det, du så guld henne? Hjælp. Det var oppe ad starten af minen. Just kill him. Nej, vent med at dræbe ham. Jeg vil se det. Jeg skal lige hurtigt. Nej, Lukas, vent. Nå. Jeg sidder lige midt i noget andet. Er du snart klar til at nakke ham? Nej. Nej, ikke helt. Lukas, det var mig, der skulle nakke ham. Det var mig, der fandt ham. Det var ondt, den der. Det var det jo. Ja, det var ret. Hvorfor dit iron? Det ved jeg faktisk ikke. Fordi så følger det ikke i inventoryet. Hvor meget har du der på dig? 27. 47. Du har sgu da ikke 47. Jo, det har jeg med mig. Du kan se det på video, min hotbar. Okay. Når vi går hernede i mine. Og jeg har glemt at have... Nu har jeg 8 og 49. 50. Okay, Lukas, kan du ikke lige hurtigt pause videoen? Hvorfor? Bare lige gør det. Okay. Jeg er guld her. Synes faktisk, det skal lige siges, det kan godt være, der kommer ind i en samtale om lidt, fordi vi prøver lige at få fikset noget, så... Oh my god. Jeg kan ikke mene det. Hvad er det? Prøv min iron. Oh my god, hvorfor har Mathias ikke været online hele dagen? Det er mega sygt alligevel. Næh. Jeg ved, han laver lektier og spiser måske. Laver spiselektier. 61 stykker iron har jeg på mig lige nu. Jeg har 48. Så er det i hvert fald nok til at iron sætte til Axel. Ja. Og måske fuld til dig. Ja, jeg bruger jo læder. Hvad? Jeg fortryder faktisk, at jeg har læder bukser lige nu. Jeg har lavet en iron pick. Så ser du? Nej, bare en til mig. Tjekker lige, om han er... Okay. Fuck, mand. Har du op? Kære min tus, mand. Jeg kommer lige over til dig, Jonathan. Nej, lad være. Jeg kommer over til Se dig. her, der står her, at der er en, der har joinet. Leftet. Det gik lige lidt roligt galt. Au. Hej. Hej. Prøv lige at smide dit iron til mig. Prøv lige at smide dit iron, så jeg kan Vent lige. vise dig. Jeg tæller. 1. Jeg har 61 stykker iron. Okay, prøv lige at smide dit til mig, så kan jeg lige vise dig, at jeg har en stack. Okay, lige nu har jeg 62. Her har du 62, ikke?
Ja. Og der er du en stack. Pause lige. Jeg kan høre, dreng. Hvad er det, der sker? Nå, vi sidder lige og deler ham. Men 2 sekunder alle sammen. Så er vi tilbage, som Axel han bliver. Det er lidt... Det var lidt uventet, det her, der skete her. Det var ikke... Det var ikke meningen, at det her skulle ske. Skæg. Yay, cool. Jeg tror godt, vi kan gå op nu, Jonathan. Der er mere Ivan her. Du kan bare godt lige at spamme med Iron, du kan. Jesus. Okay. Det bliver en meget underlig video, det her. Ja, det siger du ikke. Hvad er de pauser, vi har lavet? Ja. Og så... Vi kan ikke godt for det. Hvem ringede? Hvad? Var der ikke en, der ringede? Nej. Okay, det lød det bare sådan. Hvad fanden laver du? Jeg tror, vi skal gå op ad nu her, Jonathan. Det tror jeg også. Okay, du går op af, jeg bliver hernede, og så når du er oppe, så TP'er. Hvor er det ondt? Jeg Okay. var det. Nej, du har ikke. Vi tror, jeg kunne bruge. Det var godt, du var vågen. Jeg tror ikke, du vil finde Dias på lag 28. Og du er endda over 28, faktisk. Lukas, hvis jeg går ind og kigger... Oh my god. Hvad er der? Jeg har fundet noget at hvile. Ja, jeg har også fundet en. Jeg er allerede nede i den, Jonathan. Hvorfor sagde du egentlig ikke det? Se, det er den her, jeg har fundet. Du kan se, jeg lyser op dernede. Ja. Eller deroppe, mener du vel? Ja. Jeg tror... Hun ligger tilbage, Jonathan. Og se, hvad du gik. Ja, jeg ved godt, jeg kan... kan... Jeg er død, Jonathan. Jeg dør, Jonathan. Oh my god, jeg skal seriøst få en til at lave sådan en mega nice intro. Tror jeg, så er han tilbage. Det er han faktisk. Ja, det ved jeg. Han ringede til mig. Ja, hej. Jeg lavede den her som... Jeg har ikke noget svær. Jonathan, du gik forbi. Gud, din højre. OMG, jeg tror faktisk, der er en spawner. Dreng. Hvad, Axel? Godt, så kan jeg køre igen. Kan du høre os? Det der øjeblik hader jeg virkelig creepers. Hvorfor? Axel? Han kan ikke høre os. Jo, okay. Mange tak, creeper. Jonathan, du skal get your butt over here. Okay, jeg kommer. Okay, det er måske særlig sjældent. Få den Vent lidt, det starter. Nej, Okay, vi er Selv. i streamers. Men... ja, vi er Extreme Hills. Tag dem. Min dem. Ellers bliver du bare død. Nej da. En. Der er altid kun én, når det er emeralder. Axel, kan du høre os? Nej, okay, det kan han ikke. Det kan være, han i... Jonathan, hvorfor har du ikke mindre der guld? Jeg kommer nu. jeg kan høre. Ja, det kan vi. Virkelig? Hvor er det nede det her? Okay, skriv lige til Axel, at vi godt kan. Det gider jeg nemlig ikke. Nu ved jeg godt, det ikke findes. Eller jo, okay, det gør det på servers. Men Sådan, jeg tror... dreng, det virker nu. Er du sikker? Ja, jeg er helt sikker. Godt nok. Mathias, online! Lukas, stop. Du sagde, jeg troede, der er en spawner. Hvad finder jeg så? En spawner.
Drenge. Drenge. Hvad fanden er der så af? Drenge. Drenge. Hvad? Er I online på Hamachi? Ja, Ja, du skal bare lige under. Jonathan, kom herned. Jeg dør. det gør jeg også. Herop, herop. Det er dig, der har svær. Herop. Nej, jeg har faktisk ikke svær. Hvorfor har du ikke det? Nej, han er flæskesvær. Den er god, Axel. Jeg smører eksporter, Jonathan. Jeg ved, du godt kan lide at lave traps. Ja, vi skal bare ikke gå for langt væk. Jeg håber ikke, Mathias ringer til mig nu. Der er 2 creepers. Døj! Godt, du ikke sprang noget af det, jeg vil sige. Nej, ikke offline. Jeg kan sidde og bare snakke. Nederen, drenge. Jeg kommer til at trykke offline. Okay, der er name tags og saddles. Nogensinde, vi har fået name, jeg har fundet name tags og 3 saddles herinde. Okay, vent. Du må ikke tage noget. Nå, okay, jeg har allerede taget noget, men jeg vil gerne lægge det tilbage, hvis det skal være. Ja, samme sted. Ej, okay, så bliver jeg skudt ned. Jeg dør. Oh my god. Hvor døde du henne? Jeg døde nede i ravinen. Ja, TP til mig, så er du... Jeg har allerede gjort, men den lægger. Nå. Sådan. Ja. Hallo, hvorfor har du ikke lyst op? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se noget. Jeg skriver lige til Mathias, jeg ringer senere. OMG, Lukas, du lyser så lidt op, at jeg slet ingenting kan se. Bogstaveligt talt. Jeg lægger så meget. Hvordan er det, du lyser så lidt op? Det skulle da ikke min skyld, jeg ikke lyser. Jeg har ikke noget træ. Jo, jeg har. Nej, du har ikke. Jo, jeg har. Det er fucking ikke dig, skelet. Gå nu væk. Jeg slår dig med min iron pickaxe. Jeg kommer, Jonathan. OMG, der er meget her. Scheisse, det var lort. Fuck. Du kunne godt have advaret mig om, hvor din ting var. Og jeg dør. Lukas, Okay, gør jeg får også. sine ting, Lukas, og så kommer jeg tilbage. Lukas. Ja. Lukas. Ja. Hallo, hey, kan du høre mig? Jeg kan godt høre dig. Nu skal lige det. Gå nu Drenge, væk. kan I høre mig? Ja. Ja. Okay, han kan ikke høre os. Okay, det kan. Jo, jeg kan. Jo, jeg kan. Ja, det er også, der sagde her. Dropbox. Axel, sig det der. Muter du nogle gange? Hvad? Muter du hele tiden, eller er det bare mig? Jeg er hele tiden hvad? Axel, er du på vej på Hamachi? Jeg er inde på Hamachi. Nej, men du er ikke online på Hamachi. Nej, det er fordi, vi Ej, er du må nok... stoppe. Hvad er der? Hvad med nu? Men hvad? Eller... Vores. Ja, vores mad. Og så om jeg havde mere mad end det der. Det her, jeg havde lige præcis det her. Okay, fair nok. Der var jeg Axels. Ja. Her. Fanden var det den gang? Og en iron pick, så. Folkens, jeg tror det her, vi skal sige bye bye. Ja. Hvis jeg også skal spise aftensmad, så jeg tror faktisk, jeg Lukker ikke serveren. jeg lukker ikke serveren, men det kan godt være, at jeg laver noget. Okay, jeg skal spise. Ja, vi slukker den. Vi slutter videoen. Og jeg afslutter også opkaldet, bare så du ved det. Hvorfor? Fordi... Vi ses, folkens. Bye bye. Ses.